Øj, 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 øj. Stop. Oxan, din lille. Hey, Lois folkens, og velkommen til endnu et afsnit her fra Freevilles normale prison, hvor jeg er vagt. Yes. Vi sidder i dag inde på Freevilles prison, hvor jeg er vagt, og jeg skal lige vise jer noget. Hvis vi lige kigger. Jeg har fået en kappe! Yay! I må gerne lige skrive, om I også har en kappe. Det kunne være rimelig fedt at vide. Jeg har lige fået den i dag. Vi har så den 30.5. i dag, hvis man lige skulle tænke over det. Men godt nok er det ikke en speciel kappe endnu. I må gerne skrive, om I har nogle gode idéer til, hvilken slags kappe jeg skal have. Det må jeg rigtig gerne skrive. Fordi jeg er sgu ikke lige den bedste til det der med at vælge en fed kappe. Så det må I gerne lige skrive om, hvilken kappe jeg skal have, eller hvad I har for den til skyld. Men jeg synes i hvert fald, sådan en kappe er mega fed. Men det gik ret hurtigt i dag. Så okay, er der nogen, der fighter dernede? Ja. Lukas, du skal have tæsk. Lukas. Ej. Yes, sådan at han gik ud til os. Lukas. Slag. Skal lige noget at spise her. Så nogle buffs. Er der ellers noget, der bare sker i dag? Jeg har ikke lige fået optaget så meget herinde fra Freevilles prison. Fordi ja, jeg synes lige, at OP prison, det var lidt sjovere lige for en kort stund. Men jeg er ret meget tilbage igen. Ikke at jeg har været inaktiv herinde overhovedet ikke, men jeg synes bare lige, jeg havde lyst til at spille lidt mere derinde, fordi det gik lige så godt for mig derinde, så jeg synes, det var ret sjovt. Så. Men hvordan fanden endte jeg dernede? What? Jeg hader det. Men vi skal i hvert fald rundt og patruljere en del i dag, for at se, om der sker noget. Er der nogen, der laver nogle ulovligheder? Det håber vi selvfølgelig ikke, der er. Jeg er allerede in love med den der kappe. Prøv at se, hvor flot den er. Sådan, lige når man drejer, så den svinger den bare med. Prøv at se. Woo! Og så når man lige... Ej. Vi skal bare se, om der er nogen, der skal flagges. Er der ikke nogen, der skal have det? C er begyndt at være sådan ret dødt. Der sker aldrig rigtig noget i C, men jeg synes, at det er sådan ret træls. Næh. Jeg håber, lyden er okay i den her video. I må gerne lige skrive, hvis lyden den er... Hvis min mikrofon er for lav, eller in-game-lyden er for høj, eller sådan noget. Fordi jeg synes selv, at hvis vi kigger, er det rimelig langt nede. Sådan i master. Alt det andet, det har jeg altid på fuld. Det ved jeg sgu egentlig ikke, hvorfor jeg har på fuld. Det har jeg bare. Det er sådan ret. Okay, nu er vi i spawn. Kauktion. Er det lige blevet lavet igen? Ja, det er så ikke midlertidigt lukket. Vi er faktisk også ved at have rundt... eller vi er ikke ved at rundt. Vi er ved at have ret mange penge. Vi har lige nu 21 millioner. Hvad har vi mere? Og 91.783. Det er ret mange monetos. Jeg tror, kan vi gå i B? Ja, jeg tror godt, vi kan gå i B. Det kan vi nok være bekendte. Jeg har også rundt i 40 XP, så det er ret fedt. Vi er ved at være oppe på rimelig mange XP igen. Men senere så kommer vi lige op til vores celle i A, fordi jeg har fået ret meget, eller jeg har fået en del ting, som jeg skal vise, og så skal vi også lige op og gamble lidt op i A, så vi kan få nogle flere penge, som man siger. Er der ingen, der skal flækkes heroppe? Prøv at se min kappe, den passer bare sygt godt til mit armor. Skud til kappe fik, fordi han sagde, at jeg skulle have den farve, eller han sagde, det var en fed farve. Ui, der var en med våben. Våben. Sådan der. Er der ellers nogle ulovligheder herhenne? Nogle ulovligheder? Ingen ulovligheder. Det var godt nok ærgerligt. I kan se, at vagtvejen er stadig blevet fjernet. Det er ret så træls faktisk. Fissebrødre. Yes, du får lidt mute. Der er mange inde i den celle derinde. Der er en anden vagt der. Games DK Thompson. Er der nogen herinde? Nej. Jo. Nej. Ikke så mange. Er nogen heroppe, der slås eller noget? Nej. Der sker ikke særlig meget herinde lige pt. Der er ret dødt. Men det er nok fordi, vi også begyndt at være så mange vagter på Bucky.
Det er ret mange vagter. Heller ingen der. Nogen dernede. Heller ingen der. Se, Games han har også en kappe. Men I må meget gerne lige skrive om, hvad jeg skal have på min kappe. Det kunne være ret nice. Så den må gerne passe sådan. Okay, det skal vi lige... I må meget gerne lige skrive, eller den kappe, hvad det er. Det den må meget gerne passe sådan med armor eller sådan noget. Eller sådan den også ser sådan lidt fed, hvis man PvP eller sådan noget. Øj, hvad laver jeg der? What? Så buggede vi bare ind. Lol. What? Ej, det er ikke så fedt. Det er ikke så fedt. Rip. Hvad er der herovre? Jeg har også en gris. Nå. Der er mange isolation. De små bitches der. Der er en dør derhen. Der er en dør. Hvad er det? Det er det gamle B. Det er det gamle B. Det er sgu det gamle B. Vi kan ikke åbne døren. Nå, så må vi gå. Sådan helt... Ej, I må meget gerne lige smide et like eller en kommentar, hvis vi skal gå derind i det gamle B og kigge. Det skal vi se, om vi kan få lov til at gå derind og kigge en gang. Men I har sikkert set det ved Versinger eller Vind. Der har I sikkert set det. Fordi det er jo ret spoileragtigt. Men hvis det er, så kan jeg godt lige vise det. Også for jer, der kigger med på min kanal. Selvom jeg tror, mange af dem, der kigger med fra Versinger og Vinds kanal, de også kigger med på min kanal. Det er sådan en lille forestilling, jeg har. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Det er bare sådan, jeg tror nogle gange. Okay, hvad samler han op? Ikke noget, tror jeg. Ej, der er bare ingen, der laver nogle ulovligheder. Skal vi prøve at smutte op i A og se, om der er nogen, der laver nogle ulovligheder deroppe? Ja, lige inden jeg begyndte at optage, der var jeg lige op og nakke en masse Deer Guys og Iron Guys i A. De lavede også nogle lidt ulovligheder-agtige, og det er bare ikke godt. Det skal vi helt klart have stoppet, fordi de er ulovlige. Øj. Stop. Oxan, din lille. Det er tofterne. No PvP. Hvad hedder ham der? Jeg kan ikke se hans skin. Eller hans navn, hvad hedder han? EJ Wusti for Provo. Okay, nu skal vi lige have en historie af lige at flække dem. Nu skal vi lige flække ham der Wusti. Nej. Sådan der. Det var Wusti, vi skulle have. Undskyld, Gaffa Morten. Undskyld, hvis du ser med. Det må du sgu meget lige undskylde. Okay, er der flere? Sådan der. Lad os lige... Prøv at se igen. Kappen. Det er legendekappen. Han skriver... Ja, det var et uheld. Sådan der. Okay, hvad laver han der ninja nu? Han skal ikke følge med. Stop! Gå væk. Gå ind i Bacon. Der er slåskamp. Lol. Det skal vi se. Vi skal over i Bacon. Bacon, hvad er det? Bacon, er det også en portal nu? Eller mener de grisene eller sådan noget? Det kan også være, det er Bacon for nu af. Jeg ved det sgu egentlig ikke. Kyllingerne. Hønsene. Ællingerne. Myrerne. Laverne. Kakelakkerne. Kålormene. Mariehønerne. Hvad fanden er Bacon? Øj. Vi så ham der. Han gik herind. Han gik derind. Øj, X-Panda. What? Hvad laver du? No. Ej, lad nu være, Ninja Noah. Din lille baryl. Nå, men han skal jaile ham, fordi vi dræbte ham ikke, så... Jeg ved ikke lige, hvorfor Ninja nu skal følge efter os. Det er ret irriterende. Så kan vi ikke lige få lov til at lave noget af alt vores hårde politiarbejde. Hey. Nå, vi skal lige hen i cellen. Fordi... der er ret meget... Jeg har nemlig fået ret meget af Daniel P-skema. Fordi han har nemlig givet mig en masse cobblestone, som vi skal have smeltet om. Og når I tænker sådan, okay, han siger masse, hvad er det? En enkelt double chest. Nej. 2 double chests, nej. 3 double chests. Ja, 3 double chests. Og så plus noget af det her, hvad jeg selv har skaffet. Sådan at vi skal lige have noget mad. Sådan der. De er lige blevet færdige, dem hvad jeg satte i for lidt siden. Så skal vi lige træde herfra. Og whoopty ind med dem. Og så skal jeg også lige vise jer det, hvad jeg fandt
i C, eller fandt, hvad jeg dræbte med en i C. Prøv at kigge her, er vi klar? What? Fuld protection, IV, C-gear. Og så har vi selvfølgelig alt det andet. Men jeg synes, vi skal gå over og bruge mine poletter, fordi så kan vi da lige tjene nogle penge. Der er karpefik. Hvem har fået det strik sådan? Der. Det er en fed celle. Prøv at se, hvor fed den er. Der er intet inde i den. Den er så fed. Den bliver ikke federe. Mærk sarkasmen, det gør. Okay, vi skal over. Er der nogen, der miner? Der er aldrig. Jeg synes aldrig nogensinde, nogen, der miner længere. Jeg tror ikke, de vil have diamondsene alligevel. Det er åbenbart ikke lige noget for dem. Der er Boris. Og okay, lad os lige... hvor mange penge har vi mon her? Ja, jeg tænker i hvert fald på, at når vi kommer derover, så speeder jeg det bare op sådan lidt, hvor jeg gambler de her polators afsted. Og så... okay, hvad laver I? Og så... okay, ellers bare lige... det var lige en masse guft der. En god pickaxe iblandt. Men jeg vil i hvert fald bare begynde at gamble, så vi ses bare lige om lidt. Eller hvad? Nej. No. Det var ikke det, jeg ville sige. Det, jeg ville sige, det var, at vi begynder at gamble. Vi begynder at gamble nemlig nu. Så vi stiller os lige herom, så at de ikke står i vejen. Så vi begynder nu. Okay, nu går vi så lige til Los Diamonds poletter, så vi fortsætter bare med at gamble alle de poletter, vi har. Okay, drop Fluffy. Ja. Du skal ikke have brød, kan du forstå det? Slem spiller. Nej, dem der. Nope, de diamonds der, dem gider vi da ikke have. Selvom vi har masser af diamonds. Nå, vi fik i hvert fald lige gamblet alle diamonds-poletterne der. Diamantpoletterne, som man siger. Og det gav faktisk ret okay, tænker jeg. Vi kan lige prøve at tjekke, hvor vi ligger hen på Baltop. Jeg glemmer altid, hvor vi var hen før. Ligger vi på Baltop 3 nu, eller 2? Jeg kan faktisk aldrig huske det. Jeg synes selv, vi er ved at have ret mange penge herinde nu. Det er ved at være ret fedt. Men you never know. Okay. Okay, vi ligger nok på 4'en, så... Ja, vi ligger på 4'en. Vind, han har 23 millioner. Vi er faktisk ret tæt på vind. Nej, det var ikke den, jeg ville. Jeg ville der. Og så lad os bare... Du skal da ikke slå ham. Ej. Slag. Jank. Hvor ham der... Jak. Ej. Drop. Vandmelonen. Drop dit armor. Det gør ikke bedre, at du tager det på. Det var en, der ikke lige har forstået det. Normalt, når man skriver drop, så skal de droppe deres gear, og ikke tage deres gear på. Men det er igen sådan lidt... det er ikke lige alle, der forstår det. Så nu skal han lige... Nej, du skal da ikke samle det op. Sådan der. Sådan er det, når de stjæler mine penge på en måde. De stjæler faktisk mine penge, og det kan jeg ikke lide. Det er slet ikke en god ting. Det er jeg stik modstander af. Men også... den kappe der, ikke? Og den er og bliver bare fed. Prøv at kigge. Jeg må nok hellere lade være med at snakke med den der kappe. Jeg vil også gerne sige tak, fordi vi har rundt de 500 subscribers. Det er helt fantastisk. Jeg vil lave en lille giveaway på en af de næste videoer, der kommer til inden for OP-bøssen af. Men ellers kan jeg ikke love andet. Men hvis du ikke allerede har gjort det, så husk at like den her video. Det betyder utrolig meget for mig. Og husk at subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Som sagt, så rundt vi de 500 subscribers. Og hvis vi kan måske runde 600 eller 700 snart, så bliver jeg mega glad. Og husk at følge min Twitch-account. Det kunne være mega awesome, hvis du gad at gøre det. Link nede i beskrivelsen. Husk at tjekke beskrivelsen nu. Der sker altid et eller andet dernede, hvad jeg skriver noget. Og der er også link til min Facebook-side. Der lægger jeg opdateringer op, hver gang der kommer en video ud. Og så kan du være den første. Hvis du skynder dig, så kan du være den første til at skrive first eller sådan noget. Hvis du er der, hvis du har husket at
synes godt om den inde på Facebook. Hvis du ikke har Facebook, så er det selvfølgelig lidt problematisk, men den tager vi, som det kommer. Og hvis du subscriber, og du har glemt at trykke på klokken, så husk lige at trykke på klokken. Det er sådan noget professionelle danske YouTubere, de begynder at sige, så det synes jeg også, jeg vil sige. Men ellers har jeg egentlig ikke bare andet at sige, end at bare sige farvel.